Du er nu tunet ind på Synshandicappedes Teknik, stedet for blinde og svagseende. iOS og iPadOS 16 bringer spændende funktioner frem. Og her med iOS og iPadOS 16 får Safari nye funktioner, som kan bruges produktivt på vores enheder. Hvis vi kigger på den første, så er det blevet muligt at dele en fanegruppe med en anden person. Det kan jo være smart, hvis man eksempelvis skal på ferie med en kæreste, ven eller sin mand eller kone. Og man den her destination ønsker at vide noget om det, så kan man dele sine fanegruppe, som man eksempelvis kalder Madrid. Og så alt viden, man har om Madrid og attraktioner, dem kan man lægge ind i fanen, og så vil partneren faktisk også kunne se dem, uden at man behøver at sørge for at dele fanen via AirDrop. Det man gør, det er, at man går ned i værktøjslinjen og finder faner. Værktøjslinje. Faner. Knap. Handlinger tilgængelige. Så dobbelttrykker vi med en finger på den her. Her flytter vi så fokus ned i bunden af skærmen og finder fanegrupper. Fanegrupper. 9 faner. Knap. Her laver vi et dobbelttryk med en finger. Herinde i fanegrupper, der finder du den fanegruppe, du ønsker at dele med en person. Jeg har en oprettet fanegruppe, jeg kalder forskelligt herinde. Forskelligt. Handlinger tilgængelige. Og den dobbelttrykker jeg på med en finger. Lige nu, der gør den så det, at den indlæser en webside. Det man så gør, når man er kommet ind på den her fanegruppe, man har oprettet, det er, at man flytter fokus til toppen, der ligger værktøjslinjen placeret, og så finder man del. Værktøjslinje. Del. Knap. Den dobbelttrykker vi på med en finger her. Nu vil vi så komme ind i en menu, hvor vi kan vælge personer og dele den her fanegruppe med. Og det foregår via beskeder. Person. Anden felt. Samarbejde. Luk. Knap. Vi kan vælge luk den her menu. Ibermys. Ibermys. Beskeder. Knap. Det er som min kæreste. Benjamin Jørnelund. Beskeder. En knap. Kammerat. Søren Jensen. Beskeder. Og Søren. Knap. Og eksempelvis så ville jeg kunne trykke på Søren og så dele den her fanegruppe med ham. En anden ting, som også er ny i Safari, den hører også til under fanegrupper. Det kunne jo også være den her delte fane, vi lige har været inde og kigge på. Så ind i min fangruppe forskelligt, hvis ikke du er i en fangruppe, så hop ind i en. Så finder du en fane, som du kan fastgøre til toppen. Jeg har den her fane fra LVI. LVI Danmark AP. Og det man gør, det er, at man udfører et langt tryk på den. Det gør man enten ved at dobbelttrykke med en finger og holdtrykket, eller trykke 3 gange med en finger. Kopier. Så kommer vi jo ind i en menu her. Og i den her menu, der skal vi finde fastgør fane. Fastgør fane. Knap. Den dobbelttrykker vi på med en finger. Det, der så sker nu, det er, nu vil den her LVI Danmark APS ligge placeret i toppen af fanegruppen. Ønsker man så at frigøre den her fane, vi lige har fastgjort til toppen? LVI Danmark APS. Tag. Så udfører man et langt tryk på den. Kopier. Knap. Og så finder man frigør fane. For frigør fane. Knap. Og dobbelttrykker her med en finger. Værktøj. Så sker der det, at nu er fanen frigjort fra toppen. Indstillinger til websteder, som automatisk læser, zoom og mere, synkroniserer nu på tværs af ens enheder, så man ikke behøver at slå dem til i forskellige steder, så man ikke behøver at slå eksempelvis automatisk læser til på sin iPad, da den har sørget for at synkronisere det via iCloud. Og det er en ny funktion her med iOS 16, men hvis man ikke ønsker at den her synkronisering til at foregå via iCloud, så kan man hoppe ind i indstillingerne på sin iPhone. Indstillinger. Og dobbelttrykke her med en finger. Herinde indstillinger. Finder vi Safari. Safari. Knap. Og dobbelttrykke her med en finger. Generelt. Overskrift. Her finder vi overskriften indstillinger til websteder. Indstillinger til websteder. Overskrift. Og så flytter vi fokus en gang med højre. Der har vi den her del på tværs af enheder. Del på tværs af enheder. Til. Den er så slået til, som vi hører. Den slår vi lige fra. Fra. Og nu synkroniserer den ikke de her indstillinger til automatisk læser, zoom og mere. Bruger man Safari-udvidelser, så vil man også kunne synkronisere dem på tværs af enheder. Så hvis man eksempelvis bruger apps som GoodLinks og Web Out Loud,
så vil man kunne slå dem til som Safari-udvidelser på sin iPhone, og de vil automatisk blive slået til på din iPad, hvis du har sådan en. Ønsker man så ikke det her, så kan man også slå det fra i Safaris indstillinger. Så det vi gør, det er, at vi finder indstillinger. Indstillinger. Og dobbelttrykker her med en finger. Herinde finder vi Safari. Og herinde i Safaris indstillinger finder vi udvidelser. Udvidelser. Knap. Og dobbelttrykker på den med en finger. Tillad software. Her skal vi så have fundet del på tværs af enheder. Del på tværs af enheder. Til. Den hører vi her er slået til. Dobbelttryk her med en finger. Fra. Og nu vil den synkronisering af automatisk læser, zoom og mere ikke forekomme mere, hvis du har en iPhone og iPad. Og det her, det er de nye funktioner med Safari til iOS 16. En funktion, jeg er meget glad for at se, det er, at man kan dele fanegrupper med en ven, hvis man eksempelvis skal på ferie eller har planer om at tage et spændende sted hen, eller hvis man har et eller andet studie på skolen, og det handler om et specielt emne, og man har en god kammerat, man læser det her med. Mange tak, fordi du lyttede med. Husk at abonnere på YouTube-kanalen Synshandicappedes Teknik. Aktiver også notifikationer, så du ikke går glip af fremtidige optagelser. Vi ses i næste optagelse. Peace.